Hej med dig. Jeg fik lige den geniale idé, synes jeg, at gå ned til stranden og skyde en video, men det blæser der lidt, så jeg håber, at du kan høre, hvad jeg siger. Men det, jeg kunne tænke mig at dele med dig i dag, det er en lille rejse, jeg har haft og stadigvæk er på, med et kosttilskud, som blev lanceret i Danmark her i august engang, tror jeg. Og det er et kosttilskud, som er blevet udviklet med henblik på at støtte mennesker i at lave en vægtregulering og opnå vægt-wellness på en meget nænsom måde. Det er et plantebaseret produkt, og det har en masse kraftfulde ingredienser i sig, som går ind og støtter kroppen i at finde ind i en balance. Og først havde jeg egentlig meget modstand for det her produkt, fordi at, jeg har haft en lang smerterejse med min krop, som nærmest føltes som om den startede allerede, da jeg var barn. Og helt op til, at jeg fik min datter for 10 år siden. Jeg synes ellers, jeg var kommet ind i sådan en god balance med mig selv og min krop. Og da jeg så blev gravid, og jeg vidste jo, at det indebar, at min krop skulle udvide sig igen, så måtte jeg lige hele tromlen i gang igen. Men jeg tog også en beslutning om, at sådan en stor og mirakuløs begivenhed skulle ikke have lov til at blive overskygget af en angst for, om jeg ville blive tyk eller ikke ville blive attraktiv nok for min kæreste. Men fordi at jeg har haft den her rejse med min egen krop og har prøvet alverdens slankekur, der sjældent egentlig tog udgangspunkt i, hvordan min krop den havde det, men mere hvordan den så ud. Jeg har prøvet at finde ind i en balance med mentale redskaber, som heller ikke rigtig virkede, i hvert fald kun indtil jeg blev tilstrækkeligt stresset. Og det var egentlig først, da jeg kom ind og arbejdede med hele det følelsesmæssige, og at jeg lavede nogle store healinger på det område, at der virkelig tog fart i den her fred, som jeg landede i med min krop. Så derfor ved jeg, at det at finde ind til en balanceret krop, der er ikke bare slank, fordi for mig er en slank krop ikke nødvendigvis en sund krop. En sund krop er en, der sprudler af liv og energi, som ikke er stresset, som er fri af spændinger og smerte, ubalancer og sygdomme. Og for mig at se, så kræver det, at vi tør lande dybt inde i kroppen og lytte til, hvad den sender os af signaler hele tiden. Den korrigerer os jo hele tiden med, hvad vi indtager af mad, om det er noget, der giver kroppen energi og liv og nære velvære i kroppen, eller det faktisk er noget, der dræner kroppen. Så vi skal hjem og være vores egen autoritet, i stedet for hele tiden at vende blikket ud efter, hvad alle eksperterne de siger. Og det er ikke et quick fix, det er noget, der kræver daglige, kærlige og bevidste valg. Og det forudsætter jo også, at du kan være i din krop, og du kan mærke din krop, og lytte til den, respektere og handle på de signaler, den sender, og ligesom lave den her finjustering ud fra det. Jeg blev alligevel lidt nysgerrig, fordi jeg så en i mit feed, som lavede et opslag. Jeg vidste faktisk ikke, at det var det her kosttilskud, hun snakkede om. Men jeg kunne se, at der var noget, der var forandret. Hun strålede, og der var sket noget. Så blev jeg faktisk lidt nysgerrig på, hvad det var for noget. Så jeg endte med at købe det her kosttilskud, og har drukket det i et par måneder. Egentlig ikke fordi, at jeg, som jo var det primært var skabt til, ville tabe mig. Men fordi, at jeg har haft en meget stresset periode i mange år, hvor jeg ikke altid har haft overskud til at træffe alle de sunde valg for min krop. Og selvom jeg faktisk havde begyndt at vende tromlen i sommerferien og var på rette spor, så havde jeg lyst til at modtage lidt hjælp, som jeg kunne forstå på mange af de delinger, der var inde i gruppen omkring juicen, at der var en masse positive side effects, og det var faktisk dem, jeg blev kaldt ind på. Og nu her efter jeg har drukket juicen her i de her par måneder, så for det første, så fandt jeg ud af allerede, da jeg havde bestilt
juicen, uden jeg overhovedet var begyndt at drikke af den, at jeg oplevede nogle lag i mit forhold til min egen krop, og blev meget bevidst om, hvor meget pleasergen jeg har, og stor tilpasning til andre menneskers smerte. Så jeg kunne se, at der stadigvæk var et lag af healing, som jeg kunne kigge på. Og efter jeg så begyndte at drikke juicen, så har jeg oplevet væsentligt mere energi. Jeg har en oplevelse af, at alle mine kropssignaler, de forstærkes. Så det vil sige, at det bliver faktisk meget mere naturligt og meget lettere at mærke dem, og faktisk også ikke at overhøre dem, men at lytte til dem. Det er som om, at de bliver så tydelige nu, at det føles helt naturligt at træffe nogle andre valg, der er sundere og kærligere. Så har jeg en fornemmelse af, at der sker en kæmpe oprydning inde i min krop. Især min lever laver udrensning, min tarme arbejder, og jeg kan mærke, at det påvirker min evne til at se mig selv og andre mennesker klarere. Og så det er faktisk ikke kun i forhold til mad, at jeg kan mærke, at min ja og nej bliver tydeligere. Det er også i forhold til mønstre, til mennesker, jeg interagerer med, og til den energi, jeg er omringet af. Det bliver det også meget tydeligt, om det her er et ja eller et nej. Og det lærer mig også lidt om at give mig hen og tillade mig selv at modtage hjælp. Da jeg startede på produkter, så fik jeg næsten sådan en følelse af, at jeg lidt snød og tog den lette vej. Og egentlig også blev bevidst om, at jeg faktisk lidt har, eller ikke lidt meget, har identificeret mig med at være hende der går hele vejen, der går ind til knoglen, der løser problemerne inden fra roden af dem. Og faktisk også kæmper og skal klare det hele selv. Så jeg kan mærke, at det er en proces i at hengive mig til naturens visdom. Og i den rækkefølge produktet vurderer, at balancen skal ske i min krop, og ikke ud fra, hvad jeg selv synes. Så jeg er ret vild med det her produkt. Og egentlig er jeg jo egentlig til at skulle støtte mennesker i at finde ind i den her egen indre sindssyge visdom, som vores krop den har. Både til at hele og til at guide os. Men jeg kan også se til dels, at hvis der er meget stress, så kan overskuddet ikke være der. Og det oplever jeg faktisk, at juicen giver ikke bare ved mig selv, men også ved andre. Det er ligesom om, der kommer en støtte til at tage sig af det, der måske var lidt svært at kigge på før. Så på den måde synes jeg, det er ret genialt. Altså det her med, at jeg faktisk har en meget stærk oplevelse af på egen krop, at det faktisk forstærker mine signaler. Og er det noget, folk har svært ved, så er det jo at lytte til kroppen og forstå og følge dens signaler. Så hvis det her er noget, du føler, du bliver tiltrukket af og nysgerrig på, så kan du sende mig en besked, skriv ja tak i kommentarsporet, og så kan jeg lukke dig ind i gruppen, hvor folk deler om deres erfaringer med det. Der er der selvfølgelig rigtig mange delinger også omkring, hvor lidt folk de taber sig. Men i allerhøjeste grad kan jeg se, at der er en tendens til, at fokus faktisk skifter ind til de her positive side effects, som mange de oplever. Jeg kan også sende dig et link, hvor du kan læse mere om ingredienserne i juicen. Og grunden til, at jeg egentlig deler det her med dig i dag, det er fordi, at er det noget, jeg nærmest har ventet med til allersidste sidste ting på min rejse, så er det at modtage hjælp. Eller jeg kan i hvert fald se den her identifikation, jeg havde skabt med at skulle klare det hele selv. Den har heller ikke været sund for mig. Og det sætter mig i en position, hvor jeg tit kommer til at knokle og kæmpe. Så det her produkt, det har jeg også en oplevelse af, at det gør tingene lidt lettere og lidt mere naturligt. Og vi har altid, jeg tror ikke på, at vi er sat på den her jord med så kraftfuld og vis en natur og så mange mennesker, hvis det ikke er meningen, at vi skal læne os ind i den og bruge hinanden,
når der er tid til det. Nogle gange kan det være en ven, en fremmed, en terapeut, et produkt af en eller anden form, så hjælper os på rejsen. Og det er stadigvæk egentlig ikke sagt på den måde, at det nu... Jeg synes, det er stor forskel på, om man vælger at bruge noget eller nogen til at få støtte og hjælp på vejen. Og så, hvor det kan komme ud i den her ubalance, hvor vi giver vores power væk til noget uden for os. Så det var lige dagens deling. Jeg håber, du kunne bruge det til noget. Ellers så må du nyde denne her 1. december med dine kære. Og så ses vi lige om lidt igen. Faktisk i morgen jo. Jeg er jo begyndt at lave de her meditationer online mandag aften kl. 9. Så hvis du har lyst til at komme med, hvor jeg guider dig og støtter dig i at blive bedre til at lytte efter dine egne signaler, så er du velkommen, og så håber jeg, at vi ses i morgen.